Ja, så er vi sikkert klar til at komme afsted. Det er en ny dag. Fantastisk. Så er det ellers på vej op til liften. Fantastisk vejr. Og de slæber afsted. Det er betydeligt nemmere at stå på ski, end det at gå i skistøvler. Så kommer der nogle snowboarder her. Det er dagens første tur. Yes, på børnebakken her. Op igen, Rasmus. Må vi se igen? Nej, I skal ikke filme. Vi slår det lige fra nu her, ikke? Rasmus, han kæmper. Snowboard, det er faktisk bøvlet her i starten. Rigtig bøvlet da. Godt, Rasmus. Ja. Så bliv ved. Kom, herover mig. Gå herover. Ja, I kan se. Fantastisk vejr og fantastisk sne. Det er dejligt. Øj, det ser godt ud, var. Øj. Så har vi en af... Det er vist Morten, der kommer på. Ja. Shit, Morten. Det så ellers godt ud, det gjorde. Har vi det der? Hvem har vi der? De skibriller, man kan jo ikke tæt se. Kom så, Lina. Prøv at svinge, ja. Ja. Og Reiner, han underviser på, med ryggen til der. Hej piger, hvordan går det? Jo, det ser godt ud. Hvad så henne? Har de styr på det? De er bare blevet snød på de her piger. Ja, det er det. De har også... Det er virkelig lysten igen. Ja, de har også en dygtig lærer, har de ikke? De er, jo. Ja, de har valgt den. Det er rigtigt. Fint. Det er der ingen tvivl om. Det er hvert tilfælde personlig undervisning, så det batter noget. Det ser hyggeligt ud med det der. Øj. Ned i knæ, ja. Ned i knæ. Vælger du den her gang? Håber ikke. Ja, okay. Så kører vi. Ja, det er afterskinger. Vi skal lige have nogle kommentarer. Hvordan er det gået i dag? Altså, skide godt. Hvordan er sneen? Altid. Der er bid i. Der er bid i, okay. Og vi har ikke haft nogen voldsomme styr eller sådan? Ja, en lille crash i hvert fald. Altså meget grønne i hvert fald. Men I er alle sammen i live? Niki, jeg nominerer os i Aktiestorm-gruppen. Jeg siger, det er dig, der var skyld i det. Hvad siger det hernede? Hvad er det? I vil godt kommentere den? Goddag, Lotte. Ja, jeg synes, det er en god dag. Ja? Jeg har fået lært at køre på blå og rød i dag. Det er dejligt. Dejligt. Krydser lidt med nedover. Dejligt. Ja, men vi siger tak her fra Studie 1. Velkommen til Book Day. Det er søndag den 6. februar 2008. Vi skal straks over til Peter for at høre om en ny storbrand, der har ramt lejrskolen. Ja, det er rigtigt, for i dag er der udbrudt endnu en stor brand.
Den har ramt efter skolen på Opdal Pintun tidligere i dag. Der udbrød en stor brand i hytteblok C. Blokken den blev svært sodskadet, efter at en unavngiven færing havde forsøgt at tørre en gennemblødt anorak over 2 plader. Det kom ud. Nu er det jo fint med det her tsunami. Vi skal have snacks lige til i morgen. Ja, det virker. Se det, så er det jo så til mig til hvad i morgen jo. Ja, det vil vi meget gerne høre om, fordi vi håber, at vi får noget godt vejr i morgen. Ja, det gør jeg også, men det ser fandme ikke godt ud, det kan jeg godt sige det der. Ved du hvad, det her det ser ud lige præcis her omkring, lige her hvor vi står, der vil komme et kæmpe stor vulkanudbrud i morgen. Og det vil vælte op med sten og lava og magma og det hele, det er sådan, det eksploderer det hele. Lige her. When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Wey. Så er vi på vej op Stolehøjsen. Og det er stadigvæk fantastisk vejr. Hvad siger du, Mathias? Er det ikke godt nok? Jo, ja. Det er fint nok. Er det første gang, du skal med Stolehøjsen op? Ja. Ja, det er noget spændende, det er det. Ja. Men tror du ikke, vi kommer ned igen? Det skal vi. Ja, det håber jeg. Ja, selvfølgelig. Hvor skal du køre hen i morgen? Jeg skal køre på de blå. Hvad? På de blå, Ja, hvorfor? fordi jeg blev bedre. Ja, du er meget bedre, du er super duper. Og har du haft nogle gode styr i dag, eller været brutalt, eller? Det er sådan meget normalt. Ja, og du har ikke slået dig og sådan noget? Nej. Nej? Ja, og du kom bare i gang på morgenen af. Super. Hvad skal du så i morgen? Jeg regner med at skal derover igen, og så når jeg kommer hjem, så vil jeg gerne på den blå. Ja, super. Det er du simpelthen mod på. Ja. Så det der ski, det er ikke så ringende da? Nej, fint. Tak, mand. Hvis du sådan skal nævne godt i dag, hvad er det så? Hvad kunne det være? Hvad har været godt i dag? Jamen det er med at komme over på den anden side. Men jeg synes, det er så, der er helt oppe på toppen næsten. Altså stolelisten. Kørte du selv ned der? Ja, sammen med et par stykker. Jamen, det er da helt vildt. I morgen, du kan da ikke finde noget, der er svært nok til dig. I morgen, så kører du? Det tror jeg nok. Okay, det er fint. Godt, tilbage i studiet. Tak. Okay, drenge, hvad er det bedste, der er sket i dag? Stop. Hvad er det bedste, der er sket? Frontparken. Ja. Men var det jer? Jeg så nogen af sådan, jamen det var da ikke engang 360, det var vel 700 eller andet. Det var ikke jer, vel? Jeg lavede 180. Ja. Og off-piste. Det kan jeg lade som om. Ja. Men der var nogen, der sådan var lidt skrabet til end jer, ikke? Ej, lidt. Så ikke de der drenge, der hoppede? Jo. Nå, okay. Fint. Ja. Hvad skal I i morgen så? Derover igen? Okay, fint. Jamen, vi siger tak til jer tilbage til studiet. Hvad står der? Skispasser her. Du til. Må vi lige se hovedet på det der rundt? Må I se? Nå, okay. Men får du den igen i aften, eller er det blevet bedre? Hvorfor? Hvorfor får du ikke i aften? Alt. Hvad siger du? De har kørt godt. Ja, jeg så godt, du fløj rundt. Var der ikke mange, der ville købe trøjen? Det var der ikke. Hvad? Der var ikke mange, der ville købe trøjen. Nej, okay. Hvor skal du køre hen i morgen? Hvad? Hvor skal du køre hen i morgen? Over i Jødal. Ja, fint. Tilbage til studiet. Tak. Tak for det.